Majestæt, publikum, mine herskaber, dette signal om at kendegive, det er nu i min lille og positive her med levende dresserede rotter. Alfa aviserne har jeg lært dem blot ved at være god ved dem. De optræder som springakrobater og luftakrobater, hører hinanden i dukkevogn, udfører en hel lille cirkusvokselig. Nu skal I få se H.C. Andersen. Det er rotten H.C. Andersen, der vinker til jer her. Ja, det er en ganske almindelig rotte. Og denne rotte, mine herskaber, når jeg slipper den løs fra bordet. Nu skal du stå stille, du må ikke løbe mig. Nej, stå nu stille, skat. Du kan stå stille. Lad os se, du er skrækket. Skal du høre, at du er omhængig af mig? Nå, nå. Ja, nu skal jeg bare se. Ja, der er nogle børn, der er til. Nej, nu må I også stå stille, børn. Vi kan ikke stå her. Kun. Nå, I har voksne mennesker med, og så de her engang styrer jer. Jo, jeg kan ikke opstå det før. Ja, børn, nu må I ikke rende ind i manesen, når dyrene optræder, så bliver de stresset ligesom jeg. Det vil jeg altså ikke. Det her, det er Rotten H.C. Andersen, jeg er mødt hernede i havnen. Olé, ja, olé. I må jo regne med sådan en rotter, det er også en slags mennesker. Øj, over til far. Ej, ja! Blot jeg ikke kalder på rotten, kommer det. Mange tak, mange tak. Ja, nu skal jeg have på næsen, at vi ikke lige har en rotte, der hedder Amandus. Amandus springer igennem ringet på forskellige måder. Det er sgu da meget morsomt, hvis vi møder hinanden her i dag, hva? Det er jo ikke hver dag, man møder en flok rotter og en fiskeoriginal. Det var der sgu ikke mange tilbage. Rotter udrydder de med gift, og fiskeoriginaler udrydder de med lovrydder. Ja, denne rotte, I skal se nu, den hedder Amandus. Det er verdens klogeste rotte. Den er så klog, der var en professor her i Aarhus en dag, der sagde, at den er klogere end mig. Samtidig så forklarede han mig, at han var fagidiot. Ja, skal I bare se. Nu kommer Amandus. Det er rotten Amandus, jeg har her. Amandus, du skal gå lige op og springe gennem den ring, den der. Nå, den er så kyssesygt. Det kan ikke nytte noget, men jeg kysser kun mine rotter. Ja, Amandus. Og så er vi klar. Ja, Amandus. Nej, Amandus, du skal I op. Ja, det var rigtigt. Kom så I op med dig. Ja, det er op med dig. Sådan. Og så igennem den ring. Det er fantastisk, det kan lade sig gøre. Olé! Ja, og så det lange spring. Hej! Når det store bifald har lagt sig, så vil jeg fortælle jer, at det bliver sværere og sværere at være fløjter og rotte. At publikum kræver mere og mere. Rotten skal nu springe gennem den lille ring, der kun er 2,5 tomme i diameter. At den er ikke større end rotten er tyk. Tænk så, at den hopper igennem, ikke? Ja. Mange tak. Mange tak. Nu skal I se en rotte, der hedder Sofus. Den har spredt sig med dine danser. Og nogle gange så spørger folk mig om, hvor de skal bære mad. Den største hemmelighed, jeg har, det er den, jeg tager alle mine rotter med i seng om natten. Og jeg har ved helvedes hus med mine koner. Jeg har været gift 7 gange. Ja, nu er jeg ungkært igen, så hvis der er en dame, der vil have pladsen, må hun henvende sig til mig bag. Ja, ja. Olé, olé. Det er sgu da meget interessant, ikke? Ja, og nu mine herskaber. Her på næsen er vist det mest rørende, det mest gribende, jeg har lært mine rotter. Rotterne tager tøj på, kører hinanden i dukkevogn, udfører for jer en parodi for en mor og et barn. Det skal vi se nu. Jo, de tager først tøj på. Ja, det er rigtigt. Inden jeg går videre, lad jer holde en lille øjeblikspause. Nu må I sgu ikke gå alle sammen i det øjeblik, det er det, jeg lever af. Ja, der går jeg rundt med hatten, og jeg siger tak, hvis I støtter Danmarks sidste gadegøjler. Mange tak. Jeg lægger selv for med en femmer. Man skal sgu være kompis af Jeg går hele manesen rundt. Mange tak. Mange tak.
Mange tak. Er der nogen herovre, der var med? Mange tak. Mange tak. Mange tak. Tak. Kan I nå helt derovre bagved? Mange tak. Tak for det. Mange tak. Tak. Mange tak. Ja, mange tak. Det var i Hønsage. Ja, mange tak. Mange tak. Tak. Mange tak. Jo, vi fortsætter med det. Det var så godt, du kom for. Mange tak. Jo, ja, efter fortsætning er der som sagt gratis adgang til staldene. Er der også nogen her, der er med? Mange tak. Mange tak. Jeg har sagt til børnene, at de har fribilletter jo. Mange tak. Tusind hjertelig tak. Mange tak. Mange tak. Tusind tak. Mange tak. Ja, og så kommer vi over på den dyre plads. Er der nogen her, der er med? Mange tak. Mange tak. Mange tak. Jo, og så skal vi køre med Tokovong. Ja. Og jeg siger mange tak, du kommer Tuta og Trine og kører hinanden i Tokovong. Ja, det er det mest rørende og krigende, jeg har lært mine rotter. Ja, og det er et par japanske rotter, som jeg selv har importeret direkte fra Nakskov. Ja, nu skal jeg bare se. Ja, der fik jeg dem ned fra. Det var en slugende skave dernede. Ja, når jeg siger det tutte op i vongen, er det ikke altid, vi gør det. Så hvis... Nej, min skat, nu må du slå os lidt, ellers bliver rotter stresset. Ligesom dig. Ja, tutte op i vongen. Tutte, politiet kommer, politiet kommer. Så. Ja, og så kommer Trina, den er barnepige. Er den for tøj på? Jeg har min rotter altid, når vi optræder i Paris. Sådan ser en rotte ud med tøj på. Og så siger jeg til Trina, at tage vognen og kører, så gør hun det. Tænk sig en rotte som barnepige. Den er så glad for sin sukkervogn, for at køre med den. Den er forsken og begyndt, som den har nu, og kører med sin lille sukkervogn, så vil Trina sapsusen ikke holde op igen. Skal vi klappe på de små dyr? Sådan står grædder for børn og voksne, som jeg har gjort i over en menneske, eller har jeg kun et ønske der. Jeg håber, de synes, du var harmløst, du var morsomt, så jeg opnåede, hvad ønsket. De har været i selskab med en rejsende grædder. En grædder er Guds nåde. Tak for nu. Tak for deres venner.